vennerne! Vi er tilbage. Vi er i bussen. På vej til det thailandske land. Det varme, fugtige thailandske land. Hvor man betaler med bat og siger ni hao. Eller... Konnichiwa. Kusaimasu. Yes. Godmorgen alle sammen. Nu skal I op. Godmorgen. Godmorgen. Jeg ser, om Lukas ikke kan sige lidt bedre. Lukas, kan du sige hej, vlog? Hej. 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 Okay. Lukas og både Lukas og Frederik er virkelig dårlige til at sige hej, vlog. Ja. Hej. Hej. Vær klar. Okay. Hej. Vlogget! Ej, Selma. Ej, kan du bare lige se den der optagelse? Jeg mener, det skal jeg lige se. Ja, så har vi bare set helt for os selv. Ej, Jule, det er meget lækkert. Tabt sin første tab. Og så kører sådan der, og så skal du ned imellem benene, og så kaster den op. Fordi du står derovre og kigger på den der skærm, og lige pludselig løber jeg hen, og så kaster jeg dig rundt i baglænder, uden at nogen af dem kommer. Baglænder! Surprise bowler! Surprise bowler! Wow! Jeg troede bare, at det var en gammel. Det er bare party. Heaven.